Det fortæller min Wendigo-installation på min modeljernbane. Modeljernbanen består af en dobbelt sporet hovedstrækning. Så har vi en enkeltsporet sidebane herover, der udgår fra hovedbanegården. Vi har en hovedbanegård, stor hovedbanegård, midt på anlægget, der ligger her. Så har vi en to skyggebanegårde, den ene med to spor, der ligger her, og en anden skyggebanegård med fire spor, der ligger her. Vi ser, at skyggebanegårdene, for at kunne overvåge dem, de har et kamera i hver side. Kamera 3 ligger her. Kamera 4. Kamera 1 på skyggebanen og gård 2 og kamera 2. Vi har et stort remisanlæg med drejeskive, der ligger herover. Og endelig har vi så en togbane, der også er styret af Wendigo-bit, der ligger her. Jeg vil nu fortælle om et par små snedigheder, jeg har lavet for at få styringen med Wendigo-bit til at gå lettere. Ved hver eneste togmærke kan jeg se, der har jeg en Go-Stop-knap. Jeg kan skifte dem enkeltvis, go, stop, eller jeg kan skifte alle sammen på en gang ved at vælge hernede, go, stop. Hvis jeg nu stopper dem alle sammen og kun aktiverer en enkelt, f.eks. den her oppe i metronomtoget, så kan jeg, når jeg starter togautomatikken, sørge for, at det kun er det enkelte tog, der kører. Det gør det lettere at fejlsøge. Vi går over her, starter togautomatikken, og starter den her. Og så ser vi efter cirka 10 sekunder, som er sat som forsinkelser, så starter der kun et enkelt tog, nemlig metronomtoget. Og der kom det så. I det her område har jeg lavet det, således at jeg kan aktivere flere forskellige lyde eller bevægelser. Så man kan se, at der er nogle forskellige lyde herovre. Hanegal, høns, kirkeklopper, end over en stripper, udrykning og tyroler musik. Så kan jeg aktivere nogle bevægelser sammen med nogle lyde, f.eks. en kulkran eller en nedbryder, eller endelig et vælte træ. Hvis vi ønsker at aktivere f.eks. stripperen, så sætter vi hak i det felt her. Thank you.
Ja, og hvis vi ønsker at aktivere udrykningen til en stor ildebrand, så sætter vi hak her. Og endelig så aktiveres kulkranen og nedbryderen ved at sætte hak i den her og den her. Alt lys på anlægget styres, tændes og slukkes via disse tænd-sluk-kontakter. Man kan enten tænde og slukke det hele på én gang ved at flytte den øverste, eller man kan tænde tingene individuelt, f.eks. hovedbanelys nummer 2, eller man kan starte røgen fra ildebranden, vi så tidligere. Det hele er styret via M84-dekoder, forsynet for deres egen transformator. Med hensyn til M84 og K84-bokse, så er de alle sammen ført frem til forsiden af anlægget. Disse er endvidere sat op, således at man kan komme til dem. Man kan vende dem rundt, så man kan se de enkelte ledninger og få dem lavet rigtigt på. Alle ledninger har i øvrigt fået et nummer, således at man nemt kan genfinde dem. Her ser vi så tilbagemeldingerne. Der sidder de her fire bokse. 16 stykker per boks, i alt 64 styks. Herover har vi til servomotorerne. Her er drejeskivedekoderen. Og her har vi nogle flere K83, K84. Så kan de så også vendes, så man kan komme til dem bagfra og sætte ledningerne ordentligt fast. Som centralstation bruger jeg en EGRAS 2. Og til styring af en gigabit, der har vi så en ældre laptop. Og derudover har vi så en lige så gammel stationær computer, der bruges til styring af webkameraerne. Vi ser så webkameraerne, kan vi se heroppe på monitorerne over banen, kan vi se. Der er så to monitorer, der viser billederne fra skyggebanegårdene, fra skyggebanegård 1 og 2. Den sidste monitor er til musikken. Det var, hvad jeg havde valgt at vise om min Wikipedia-installation denne omgang. Jeg takker for jeres opmærksomhed, og vi lukker ned.